Hej, Benny. Benny. Det var en scene ja, patellascene tape, vi skulle have lagt, ikke? Jo. Du har været lidt øm de sidste par dage. Skulle vi prøve at se, om vi kan lægge en, der kan aflaste lidt på, på scenen? Perfekt. Jeg lægger lige en pude ind under knæet. Det skal helst lige lægges i, med let bøjet knæ, så du nemmere kan bøje og strække efterfølgende. Ja. Jeg måler lige op en gang. Jeg måler ned fra knoglen, og så skal jeg op på låret en gang. Nu vil vi se, om det ikke kan aflaste din sene en lille bitte smule. Nu skal jeg have to i samme længde der. Klipper dem lige til, så hvis du kan underholde med en lille joke eller et eller andet, så jo, lidt pausemusik. Altså, det er ikke for højt oppe. Det er ikke oppe i lysken i dag. Nej. Det er ikke så rart. Nej. Der har jeg ikke barberet mig i dag. Godt, jeg skal lige måle af her. Så op til knæskallen, når den skal deles. Så bøjer den lige. Det er en ren kunstner, der klipper det der. Det er det. Så jeg vil gerne passe med, at den går på hver sin side af knæskallen, så din knæskal kan bevæge sig naturligt. Ja. Så vi ikke påvirker den. Det var den første. Og det, der er meningen med tapen, det er, at den egentlig bare skal prøve at tage 5-10% af scenebelastningen, når du løber rundt derude. Sådan, så måske vi undgår, at den bliver mere overbelastet, eller du mærker den derude. Okay. Super. Så det er egentlig bare en let forstærkning af scenen, vi prøver at lægge. Klasse. Det er i hvert fald tanken. Så må du fortælle mig bagefter, om den virker. Ja, selvfølgelig. Hvad er rart, at det ikke er så øbt, når det går rundt med det? Yes. Ligger lige den første. Meget forarbejde for at lægge sådan en tape. Ja, der skal jeg lige love. Så skal den ned på knoglen, ned på tuberosita tibia. Skal jeg se, hvis jeg skal bøje og strække? Nej, det skal du ikke. Du skal bare blive liggende i den samme position. Jeg skal nok lave det stræk, jeg har brug for på tæppen. Det synes lige præcis. Så lægger jeg den lige på begge sider af din knæskal her, så den kan få lov til at arbejde naturligt. Jeg lægger den med cirka sådan en 15-20% stræk, for når du så bøjer knæet eller gør noget, så hjælper den en lille smule på scenen. Okay. Og så bare op ad låret der. Hvorfor er det egentlig, man lægger den sådan op ad låret? Jamen det er jo egentlig fordi, at låret går ud i scenen og ned og sidder fast hernede, ikke? Ja. Så det er egentlig det, jeg prøver bare at simulere. Okay. Og så er det virkelig lige her i baserne, at der skal ikke være noget stræk på. Okay. Så sidder den bedre fast, så den ikke løsner sig. Så skal vi lige lægge den anden på. Det er meget smart med det der. Det er det, og det virker som om, det virker rigtig godt. Og der skal vi bare ned i basen også igen her, bare lægges uden stræk. Så kommer det svære, om jeg kan have styr på de her to løsdele, uden at det klister til højre og venstre. Og så lige med 15% stræk igen. Og på den anden side også, op langs låret. Og grunden til, at jeg deler den og lægger sådan to her, det er for det første, at vi får den lidt mere forstærket, fordi den er dobbelt. Men for det andet, så står lårmusklen jo af fire muskler. Ja. Så det er det, vi lige prøver at simulere, der ligger på indersiden og midten og på ydersiden. Så man prøver at simulere det lidt, ikke? Og så skal vi lige være sikre på, at den sidder fast, så man lige varmer. Og hvis vi nu er, at man skal være rigtig fancy, så varmer man den op med papir, for så bliver den hurtigere varm. Og det er vigtigt, så virker klistret bedre. Sådan der. Prøv du lige at komme op og teste den en gang. Ja. Hvad du synes. I bøjer og strækker en gang. Og du kan mærke, at den strammer lidt. Hvad synes du? Det sidder rigtig godt. Super. Det er som om, man ikke har noget på. Super, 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 super. Jamen, ud og prøve den, og så kommer jeg ind og giver en tilbagemelding bag sig. Yes, det gør. Ses.